og velkommen til den her video. I dag har jeg Nana med, som er min veninde, og har været det i rigtig mange år. Der er nogle gange nogen, der har spurgt mig, hvorfor har du ikke nogen veninder? Men det har jeg altså. Og det er første gang, du er med her på min kanal. Du har været med Niklas. Ja, det har jeg. Nu er du med her i dag. Lige præcis. Yeah. Og vi skal have noget spændende, som I nok ved, hvis I ser mine videoer. Jeg lægger meget makeup. Jeg har en del makeup. Sindssygt meget. Det er det er lidt latterligt. Så det vi skal i dag, det er, at Nana har taget sin makeup-punkt med. Wow. Så den har hun givet mig. Jeg har lavet en makeup-punkt til Nana. Next level. Den er bare holographic rainbow snake print noget. Ja, den er lidt ekstra, den her. Det fortæller vel lidt om sådan noget indholdet måske. Ja, det gør den. Men vi bytter, så jeg skal lægge makeup med Nanas makeup. Fucking hell, hvad er der ikke tid? Ja, det er bare lort, eller hvad? Det er i hvert fald meget neutralt. Så jeg skal få det bedste ud af det her, jeg kan. Ja. Jeg skal prøve ikke at tage alt posen, så jeg kommer til at tage din regnbue. Det er jo ikke, hvad der er i. Nu gør jeg det. Er du spændt? Jeg er meget spændt. Jeg åbner den nu. Hvad starter du med at lægge, når du lægger makeup? For så vil jeg starte med at lægge det. Hud, faktisk. Hud? Ja. Setting spray. Ja. Altså jeg starter med bryn, så det kan være, at du skal starte med det. Men okay. Du starter med hud. Måske jeg også lige skal gøre mig et overblik over, bryn, hvad du har. Siger du. Ja, du har noget lidt forskellige concealer værk. Så har du sådan en Gloss Primer Plus Chameleon. Den er god. Du havde ikke noget foundation. Nej, jeg har kun den der Chameleon. Okay, så concealer mere. Jamen, det er fordi... Du har sådan en slatter. Ja, har simpelthen også dine børster nede i. Ja. Okay. Ja, du skal tænke på sådan enten dengang, du lige begyndte at gå med makeup, eller din mor. Ja. Det er sådan der. Det er faktisk ret meget af min mor. Ja. Ej, der er ikke særlig meget. Det er ikke shade. Der er ikke særlig meget. Jeg er lidt forvirret. Ja, jeg er også forvirret. Du er også forvirret. Nej, jeg er ikke. Det finder jeg. Men det sjove er, at jeg kan se nogle af produkterne, du har, at du mere har givet dig. Fordi jeg er den der gavmilde type, der sådan giver min makeup væk, når folk kommer på besøg. Ja. Fordi jeg har for meget. Så min mor og veninder, ja, vi klager ikke. De klager ikke, nej. Vi får, hvis jeg har for meget af ting og sager. Vi har det meget godt. Okay, så du laver simpelthen bryn med jeg laver her. Bryn, ja. Jeg kan lige finde børsten. Du bruger slet ikke nogen pen. Så jeg bruger den her. Jamen, sådan den. Øjenbryn, altså sådan brow pen. Ja. Sådan pen. Det bruger du ikke. Nej, det bruger ikke. Det er jo så sikkert heller ikke din farve, det her. Nej, det bliver godt. Du har mørkere bryn end mig. Så det er simpelthen den her primer by Gush. Ja. Den har jeg faktisk selv brugt meget på det sidste, fordi den er, til jer der ikke kender den derude, er det sådan en, når du putter den på, så finder den din hudtone. Så det den gør er egentlig bare, at den udglatter din hud. Det er lidt ligesom en creme, som gør sådan alt godt i verden, kan man sige. Den er virkelig god, jeg elsker den. Den er virkelig lækker. Er det så concealer nu? Ja, det vil jeg nok gøre. Så skal jeg jo beslutte mig. Jeg vil automatisk gå efter den her, men den er nok lidt for lys til mig nu. Men det der er virkelig rester, sådan ærligt. Jeg prøver mig frem, okay? Jeg kan godt mærke, at den er meget let, den her. Ja. Yeah. Okay, det er virkelig en rest. Den føles meget cremet. Jeg har aldrig prøvet den her, for det er true match. Den er sådan lidt no makeup-agtig. Det er fint nok. Okay, jeg har jo fuldstændig ringe til det her. Hvad vil du buffe ind med den her? Jeg vil ærligt tage på den her. Nå, den her. Ej, den er jo lille bitte. Ja, yeah. Yeah, no comment. Vi prøver. Jeg tror bare, jeg siger ingenting. Den er jo bare lille bitte. Det tager også din tid. Ja, det kan jeg da godt fornemme. Jeg vil næsten hellere bruge min finger. Ja, men det er også lidt sådan blandet. Okay, men så tager vi fingeren, fordi det kan også noget. Fuck! Ej, det er ikke, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige det. Det går slet ikke, eller det, hvad? Jeg ved, det kommer til at være sådan nogle drag. Ej, jeg bruger den nærmest. Sådan noget, du har malet på. Ej, det er jo bare, det er fint. Okay. Det bliver i hvert fald markeret. Jamen, hvad skal I gøre? Men det er sjovt, hvordan farven alligevel kan passe til dig, synes jeg. Fordi den ligner ikke, at den ikke passer. Ej, den føles faktisk meget god, den her concealer. Så putter du vel puder på, ikke? Jeg bruger faktisk ikke puder. Du bruger ikke puder, nærmest men du har en, så jeg bruger den. Ja, for jeg får den dig. Er det den her, du bruger til det? Nej, jeg bruger den. Du skal tænke på, at jeg bruger... Du bruger de samme børster til flere ting, eller hvad? Jeg har faktisk lige købt nogle nye børster. Nej, har jeg har bare ikke lige fået dem integreret. Jeg har ikke lige fået dem ind i det endnu. Nej. Jeg synes, den er lige lidt lys, den her puder lige nu. Når jeg lige har puttet den lidt meget rundt i mit ansigt, så synes jeg lige pludselig, at jeg ser sådan rimelig lys ud. Hvad gør du så nu? Altså, er det så bare videre sådan bronzer og sådan noget? Ja. Yeah. Ej, ved du hvad, jeg tror faktisk, jeg plejer at lave bryn og øjne og det der. Og så før det. Okay, ja. Så bryn nu. Ja. Hvad har du til bryn? Du har sådan en her. Ja. Er den nej, god? Det er overhovedet ikke den, jeg bruger. Men den findes også, ja. Den er sådan lidt svær at styre. Hvor den her, eller hvad? Ja. Hvorfor har de ikke noget låg på? Fordi at jeg ruller dem bare ned. Og så skal jeg putte den. Og så er det fint nok, så jo. Så det er fint. Og den her, den tror vi ikke er for mørk til mig, eller hvad? Deep brown, det tror vi da i hvert fald er for mørk til mig. Nej, nej. Kommer an på, hvor hårdt du trykker. Okay. Ej, den er for mørk. Ja, yeah, ja. Yeah. Jamen okay, jeg får heavy brow i dag, okay? Og det gør jeg ikke, måske. Nej, du. Ja, man kan sige, i forhold til, hvilket produkt du bruger, så får du måske lidt mere heavy.
slemt. Ej, jeg kan slet ikke finde det. Okay, så nu tror jeg simpelthen, at vi ikke tør den her mere. Du tror, du er færdig med den? Det kan ikke mere. Okay, så er det brow gel. Jeg ikke clean up mit brow. Jo, altså jeg plejer ikke at gøre det, men hvis du det gerne vil gøre det, det skal gøre. Så kan du gøre det. Altså jeg føler, jeg får meget mørke bryn. Men jeg godt kan lide ved den her, hvis jeg skal fremhæve noget. Det er det mindste en meget sådan koldtonet brun. Jeg er ikke til overhovedet varmetoner. Nej. Jeg vil også synes, at den her er for varm. Jeg er sådan meget den jeg til... bruger? Ja, den her. Det er det lidt af problemet, når man er blond. Hvis du vil have noget, som ikke er blond, blond, altså sådan, at min bryn skal være match i min hårfarve næst, så er der meget tit rødt i. Præcis. Hvis man så skal have en, der er kold, så er den for mørk. Ej, jeg skal prøve den der dims her. Jeg bliver nødt til at prøve den. Den er fancy. Jeg tør godt. Det tog mig 3000 år at finde ud af, hvordan man kan få godt. Bare en lille smule resultat. Jeg prøver lige at gøre det tæt på. Er den tom, eller? Du ved, det er ligesom en tusch, så nu ligger alt tusch-staset nede i en anden ende. Så man skal nærmest lave dem sådan ovenfra, for at det sådan bliver ved med. Ej, okay. Det er fucking... Eller... Super duper. Det er super duper træls. Nu skete der noget. Jeg synes, det går okay. Har du brow gel? Er det den her fra Elf? Ja. Yeah. Ej, den har jeg så gerne vil prøve. Jeg har hørt, den skulle være så god. Ja. Yeah. Det hører jeg også, og så prøvede jeg den, og så var jeg sådan... Begge sider. Nej. Det er fordi, den ene er egentlig til øjenvipperne. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg ved bare, at jeg var i Bilka, fordi jeg skulle lave en video. Ja. Og så ville jeg gerne have en brow gel, og jeg kunne bare ikke finde nogen, og jeg havde hørt, den fra Elf skulle være god. Jeg tror faktisk, jeg har set den i supportet. Ser lige en video en gang om måneden. Ja. Totalt supportet. Det er ikke lige din sådan ting altid. Jeg føler ikke rigtig med i det. Ikke 100. Den er okay, den her. Altså det eneste af den børste er lidt stor, men ellers er den da okay. Folk har virkelig hypet den til. Ja, okay, hypet den mere end den er sådan okay. Ja. Også til den prisen fin, og sådan. Ja, det koster 30 kroner. Ja. Er det her en concealer? Ja, prøv at se, hvor lyserød den er. Det kan man ikke. Nå, hvad gør du så nu? Øjne. Øjenskygge. Hvis du ellers tager øjenskygge på, så. Jamen, så tager jeg øjenskygge på. Øjenskygge primer fra NYX. Det er en sikker vinder. Hvad gør jeg nu? Nu har jeg lavet de her store, fede skorsnegle. Så skal du have øjenskygge på. Ej, så laver vi det samme. Yay! Ej, hold da. Det må så være den her. Kan jeg lige se. Ja. Og huske fra den. Ej, den er så god. Du har to øjenskygger. Du har Tarte og Gush. Er du okay, jeg tager Gush? Ja. Yeah. Hvad bruger du af børster? Det er bare lidt random, eller hvad? Jeg har videre kun den der. Har du kun den her? Jeg har kun den der. Det er også sådan, jeg ville have brugt til lys, men det er da godt det være. Jeg har kun en, og jeg ved godt, og det er... Er det nye børster, du har købt? Er det så øjenskyggebørster? Fuck er det her? Ja. Hvad fuck er det her? Eller hvad? Det er... Pigment? Det er flydende øjenskygge. Du kan bruge det sådan ovenpå for at få rigtig meget glimt. Nå, så er det den her. Ja, det er øjenskyggen, du har fået. Anastasia Beverly Hills Modern Renser. Og det er jo the favorite of all time. Du kan godt se, at den er rimelig billig. Yeah. Den er god, og man kan lidt af hvert med den, så jeg tænkte, det var en god ind at ligge til dig. Du vil selvfølgelig bruge en børste til det lys, og en til det mørk, og en yeah, til altså, det. Ja, altså der er rimelig mange. Jeg har så taget alle mine børster frem. Hold da op. Den her børste, den samler tingene op, og så ligger den dem, og så bliver det der. Jeg ved slet ikke lige, hvad jeg skal gøre. Jeg er totalt på udebane. Jeg har bare startet lidt orange her, selvom alle siger, at jeg altid laver orange makeup look. Men what to do? Det er ikke for at shake din børste, men den blender ikke særlig godt. Nej, jeg har også altid struggles med den der og den der børste. Jeg tror bare ikke, de her de kører. Nej, de er ikke så gode sammen. Jeg kan godt mærke, at der er lidt disconnections, men jeg ved jo ikke, hvad gør man? Altså, hvis man havde muligheden, så tog man nok en anden pensel. Men det har vi ikke. Du får så meget shake lige nu. Men det er okay. Jeg prøver at være sådan. Så er det jo, når man er sammen med en makeup guru, og man selv pretty basic, ikke? Det er sjovt, fordi jeg føler, at jeg er meget dårligere til makeup, når jeg ikke har mine egne ting. Men jeg føler slet ikke, at jeg kan finde ud af det lige nu, fordi at jeg er så begrænset. Det var jeg selvfølgelig også, da jeg startede med at lave min makeup video, der ved du godt, der havde jeg det samme, som du havde der. Da jeg startede. Jeg har været der. Men det var fordi, jeg går slet ikke med. Altså, bare at jeg har øjenskygge på lige nu, det er sygt. Kan jeg sige det på en ærlig måde? Jeg er lidt uinspireret. Altså, jeg ved, jeg kan ikke gøre mere end det her. Jeg tror, jeg tager en shimmer fra Tarte, som jeg tager på mine fingre måske. Det kunne jeg forestille mig, det er også sådan noget, du ville gøre. Jeg vil aldrig komme en shimmer på. Det gør du slet ikke? Virkelig sjældent. Hvad gør du så? Er det så tilbage nu til huden sådan med bronzer og sådan noget? Nope. Nej. Mascara. Mascara? Okay. Det lægger du til allersidst. Ja, det gør jeg. Jeg har lyst til at tage min børste. Din egen børste? Ej, Nora. Jeg føler mig faktisk stadig meget hvid i hovedet. Så jeg glæder mig virkelig meget til det der øjeblik, hvor jeg må få bronzer på. Ja, men det kommer efter, fordi... Det kommer efter. Der er nogle steps, honey. Er det det sidste? Hvad fuck skulle jeg ellers gøre? Eller hvad så? Jeg prøver lige at danne mig et overblik, og jeg synes, det ligner, at du ikke har nogen highlighter. Jamen, det er nok meget korrekt. Hej, du men har... jeg har jo. Hvad for en har du? Den fra Anastasia med alle de der sindssyge nogen. Lige nu har vi filmet en halv time, hvis I er interesseret. Jeg er næsten færdig. Nana er ikke færdig. Den her til bronzer.
Ja. Okay, den virker ret kompakt. Jeg prøver. Vi tager den her. Okay, det ved jeg ikke lige, hvad du er i gang der. Det blev bare så kompakt. Jeg forstår ikke, hvad der sker. Jeg rørte den vitterligt ikke, men jeg har nærmest hele øjenskyggen på mine fingre. Jeg ved det godt. Shit. Jeg prøver at komme shimmer på, hvis jeg det. Det er godt. Ah, det er da ikke slemt. Må vi se? Nej, det er flot. Okay. Det har du gjort godt. Men så skal du til huden nu. Åh oh, ja. Du skal have en primer på. Det må være den lille. Ja, det er den lille. Begge. Ja, lige præcis. Ej, jeg ved noget, faktisk. Jeg ved noget. Faktisk ikke. Ej, den er god. Putter du så også blush på med dem her? Det tager jeg altså med ja. Vil det her sige, at jeg er færdig nu? Ja. Så er der en glow stick. Nå ja. En luminizer stick. Jeg har highlighter. Du har en highlighter. Hvor er din farve? Men den er jo. Jamen jeg ved overhovedet ikke, om det er din farve. Ikke lige sådan. Men det er min yndlingsfoundation. Så jeg skal have foundation på? Ja. Vi og har så en tone, der er helt off, kan jeg så godt allerede nu fornemme. Ej, Isabel. Den er helt cool for dig. Den ser sådan helt forkert ud. Det er min sådan standard farve. Du ved, det der det er mig om sådan vinteren. Jeg ligner jo en eller anden gulerod. Jeg føler mig meget sådan hvid. Ja. Jeg føler mig meget neutral og naturlig. Jeg kan da begynde at rydde op og sådan noget, altså hvis det er det. Jeg kan godt bare se farven af. Oh. Kan vi ikke lade være at komme den her ned, tænker du? Jo. Hvis jeg skal have en kant. Det ser ikke så slemt ud på kamera. Så skal jeg derpå. Det skal jeg vel have her. Ja. Den er også god, den der. Den der det er i hvert fald bedre farve. Lad os sige det på den måde. Altså jeg føler, at farverne i mit ansigt også er forkert. Du har tydeligvis en lidt guldig undertone. Jeg har faktisk blevet shade matchet 2 gange i mit liv. Jeg har fået neutral begge gange. Og når jeg så er kommet hjem og prøvet det på, så så det forkert ud. Og når jeg så har prøvet varm undertone, så har det bare været perfekt. Så er du concealed. Din hud er meget flawless. Nu skal du sætte den med puder, så den ikke begynder at... Okay. Yes. Så er det ikke god til lige at rulle op? Nej, det er okay. Det er jeg heller ikke. Så den her til under øjnene, og den her til rundt i ansigtet. Du har fået min Laura Mercier. Eller det er fransk, det gør det, at jeg ser det forkert. Sådan? Det må du vide. Nå! Laura Mercier. Nej, det ved jeg ikke. Nej, men det. Laura Mercier. Ja. Yeah. Nana kan French i forhold til mig i hvert fald. Oui. Vi har faktisk gået i gymnasiet sammen. Det er hver folk er interesseret i at høre, at vi snakker om andet end makeup. Det kan godt være. Det kan godt være. Altså. Vi kender faktisk hinanden. Vi har gået i 0. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. klasse sammen. Og så halvdelen af 1. G kun. Yeah. Og så hele 2. G hele 3. G. Yeah, yeah, yeah. Ja. Så vi har næsten gået i klasse sammen. Forever. Vi har været helt små. Vi har leget med Bratz-dukker. Ja, men hvad? Skal jeg bare gøre det? Eller? Ja, du skal bare gøre det. Ja, det er godt. Sådan noget? Ja, det er godt. Okay, det er godt. Vi købte vores første bild der bærer sammen. Åh oh, ja. Yeah. Det gjorde vi. Wow, det var en for mange. Vi nåede at have rigtig mange. Ja. Men vi legede os med dem og klædte dem på og sådan noget. Men vi havde vores første sammen. Kan du huske, hvad du fik? Jeg fik sådan en lille bjørn. Sådan, jeg var så irriteret over det, da jeg havde valgt den, fordi den sad hele tiden ned. Åh oh, ja, så jeg kunne ikke give den tøj på ordentligt, for den sad hele tiden ned. Jeg var så irriteret. Du havde bare valgt sådan en rigtig god en. Var det ikke forhold til det? Jo, du havde kanin, ja. Der var bare sådan en bamse. Og den kunne bare ikke andet end at sidde ned. Ej, det var altså hyggeligt. Ja, det var hyggeligt. Vi badede også vores Bratz-dukker og gav dem shampoo i håret og alt muligt. Vi var i pool. Ja, vi lavede pool i vandvasken. Det var tid. Ja, det var det virkelig. Og så kan jeg også huske, at så nogle gange så gik vi på sådan dit værelse og ledte efter alle de små penge du havde. Oh. Så vi kunne gå op i Spar og købe, sådan, så havde vi måske fundet sådan 21 kroner eller sådan noget. Ja. Og så kunne vi... I 25 kroner ja, ja, præcis. Og så skulle vi se, hvad vi kunne sådan få for de der 25 kroner. Ja. Det har bare været sådan noget romkugler og bolcher. Vi har spist sindssygt mange af de der pakker med 9 romkugler. First price romkugler. Dem har vi levet af, men. Og frøbolcher. Frøbolcher. Ja. Dem har vi godt nok også spist mange af. Du skal videre. Jeg skal videre. Det du skal nu, det er bronzer. Ja. Woohoo. Der har vi fået Hoola Light. Hoola. Hvad har vi ellers lavet? Hvad har vi ikke lavet? Jamen, det er jo det. Vi er gået fra at lege med Bratz-dukker til at gå til fester. Syg kontrast. Ja. Der er altid faktisk nogen, der gerne vil vide ting om sådan noget alkohol og sådan noget. Nå, det er der bare ikke særlig meget af på min kanal, fordi det ikke er noget, jeg sådan dyrker. Jeg var snakke om den gang, ja, den gang. Jeg kan huske, at vi havde en i klassen, som boede ude sådan... Lidt ude. Lidt ude. Ja. Svært at være totalt ukonkret her, jo. Han boede sådan... Han boede lidt ude, og han holdt ofte fester i weekenden. Det gjorde han. Og så var det sådan noget... Sådan noget 8. 9. klasse. Ja, virkelig. Enten så kørte din mor også derud, eller så hentede hun, og så gjorde min far så derop. Ja, lige præcis. Det var sådan, det var. Og så havde man jo sådan de der... Hvad havde man med? 4, 5? Nogle kajer og nogle tæmt eller sådan noget. Ja. Og så var det bare fest, jo. Så var det bare... Altså, så var det de vilde... Jeg har aldrig drukleje. Det var de vilde tider. Det var mine vilde tider. Det var også meget sådan... Hvor var vi små, ikke? Altså, det var sådan noget... Det var det. Men det var også meget hyggeligt. Ja, det var det. Jeg tror også, at da det gik fra at være hyggeligt, vi er sammen med vores klasse, agtigt til at være sådan, wow, kæmpe gymnasiefest, og folk tager stoffer, og jeg ved ikke, hvad det var altså.
der tror jeg lige, at jeg blev sådan lidt, okay, nu gider jeg ikke mere. Det gik fra at være hyggeligt til at være og det blev lige lidt for meget. Så vil jeg putte highlighter på, og det vil jeg bruge den her til. Jeg blander den hvide med den der, men mest af den hvide. Den sidste skal du slet ikke røre. Nej. Det går da meget godt, synes jeg. Nu rykker vi, jeg vinder, så I kan se Nana lægge makeup mere, end I kan se mig. Så er det mig, der er i siden. Jeg er sådan, du guidance. Godt, jeg tror, det var det. Så er det blush. Er vi ikke færdige? Nej, men det er du faktisk snart. Og hvor vil du så lægge det? Jeg vil lægge det sådan her. Sådan blande de andre lidt sammen med det. Jeg skal lige sådan gøre det rigtigt. Jeg skal lige have approval. Sådan. Mor? Ja. Hvor faktisk jeg vil tage Fix Plus og Setting Spray. Åh, det er sådan, jeg hader det. Det gjorde i mit hoved. Du hader det. Jamen, det vi gør, du sprøjter i dit hoved. Med den der. Nu kigger jeg. Det er fordi, jeg kan godt lide at gøre sådan her, så den tør hurtigere ind. Okay. Så du sprayer i dit hoved. Ja. Det er mere en rigtig spray. Okay. Og så skal vi lige tørre dig. Er det ikke meget dejligt? Ej, nu kan man bare se min mormor om sådan en bounce i kameraet. Her bare sådan... Du holder den. Yes, jeg tør. Sådan der, du tør. Godt, det var godt. Jeg tror, jeg vil putte mascara på nu. Gud ja, det har jeg ikke på. Nej. Jeg tænkte, at jeg er færdig. Det er meget god, som der ikke. Mine øjne, vi var ikke så kompliceret. Altså, da vi var små, det var jo der, eller små, ikke 7 år små. Det var jo også der, man begyndte at gå med makeup. Og vi startede begge to med mascara. Ja. Så vi har jo virkelig prøvet nogle mascara. Jeg kan huske, hvis den ene fandt en god mascara, så skulle den anden også bare prøve det. Vi har virkelig kørt Maybelline. Ja, alle Maybellines mascara tror jeg virkelig, vi har prøvet. Og alle Loyals også. Ja, åh ja. Alle Loyals og alle Maybellines, dem har vi kørt. Vi havde en eller anden ting med mascara. Det var sådan det første. Så tror jeg faktisk, det sidste det er gloss. Okay. Synes jeg, at du har gjort det godt. Det er jo ikke, fordi du ikke kan finde ud af det. Det er jo ikke, fordi du er dårlig. Det skal ikke lyde sådan shady. Nej, hvor du dygtig. Jeg kan faktisk godt finde ud af at lægge makeup godt. Men alligevel, det er jo noget andet, når det er med nogle andre produkter. Du kan ikke lide det, eller hvad? Det er meget. Dem. Hvis vi lige kommer tættere på, så kan folk se, hvad vi har lavet. Er du tilfreds med det? Udover at min øjenbryn ligner to skovfejl. Så ja, jeg synes faktisk, det er pænt. Du ser meget fresh ud sådan med highlighter og sådan meget flawless hud. Jeg kan godt lide det. Så jeg snakker om dig. Du ligner, at du mangler noget. Ja, det synes jeg også. Det ligner, at vi skulle bytte. Det er ikke engang løgn. Jeg ser sådan lidt... Ja. Men jeg har gjort, hvad jeg kunne. Men tak, fordi du ville være med. Jamen selv tak. Jeg håber, du synes, det var sjovt. Det er sjovt. Og skal jeg have taget mig nogle billeder med den her så må jeg også prøve at lægge på dig på et tidspunkt. Og se, hvad det bliver. Åh, det kunne være sådan total ekstra. Med sådan lave et eller andet falske øjenhyber. Ja, det skal vi prøve på et tidspunkt. Det kunne være sygt. Det må I lige sige til, hvis I kunne tænke jer at se. Så må I like videoen. Like, subscribe and comment. Det hele. Tak, fordi I så med. Tak, fordi du var med. Og jeg håber, vi ses i min næste video også. Hej. Farvel.